Unlucky. Jeg skal lige skyde 5 runder rundt, det er også sindssygt. Jeg prøver altså bare lige at læse igennem nogle smokes på, så står jeg bare lige og venter lidt, så jeg kan time den. Fordi hun sikkert, den der, jeg venter bare på den der sage roll, den går i stykker af, der laver et eller andet. Jeg venter på fisk, så hey, vi er nede til venstre. En der push A-lang. Han brugte også A-lang. Står og holder smoken, tak. Det er nok ikke push, men... Han død, ham der er lang. Cypher også på A. Spørg eller hvad? Cypher står bag sightet eller andet sted på A. Jeg prøver, jeg smukker C til A. Nej, jeg smukker høj A. Hælder mig selv, ikke? Der var en C til. Åh, oh, okay. Åh, oh, skal jeg have den sidste, eller hvad? Var det ikke det, jeg sagde? Åh. Oh. Han træk tilbage. Ja, yeah, hvor det lækkert! Hvor det lækkert spillet! Ja, og så er der...